Det her er billeder fra den marokkanske landsby Imlil i dag. Hundredvis af lokale mindedes de myrdede veninder, danske Louisa Vestager Jespersen og norske Maren Uland. Begge blev dræbt tæt ved landsbyen i hvad der efterforskes som terror. God aften. Ja, i både Imlil og ved de norske og danske ambassader i Marokkos hovedstad Rabat blev de to myrdede kvinder altså mindet i dag. Louisa Vestager Jespersen og Maren Uland blev fundet dræbt ved foden af Atlasbjergene i mandags, og myndighederne de karakteriserer mordene som terrorrelaterede, og i alt 13 personer er indtil videre anholdt i sagen. I hovedstaden Rabat samles nogle 100 mennesker, hovedsageligt marokkanere, for at mindes de to turister, der blev fundet myrdet i mandags. Deltagerne ved mindehøjtideligheden foran den danske og norske ambassade udtrykte sorg, forfærdelse og beklagelse over de bestialske mord på de to skandinaver. On ne peut en tant que guide et en tant que habitant de la région et en tant que marocain et en tant que musulman du monde musulman, on ne peut que condamner cet acte qualifié d'acte de barbarie et que ça n'a rien à voir avec ce peuple qui est un peuple connu dans l'histoire pas seulement du pays mais de l'humanité. De to kvinder blev fundet her, ikke langt fra Nordafrikas højeste bjerg, Mount Toubkal, små 400 km syd for Rabat. Myndighederne anholdt først én mistænkt, tre mere om onsdagen og yderligere ni om torsdagen. Flere af dem optræder på en video, hvor de sværger troskab til islamisk stat, og myndighederne har beslaglagt flere våben, de anholdte var i besiddelse af. Kort efter mordene blev to videoer lagt op på de sociale medier. Det er dog ikke endegyldigt fastslået endnu, at videoerne er ægte. Myndighederne arbejder ud fra, at mordene er terrorrelaterede. Også i landsbyen Imlil, der ligger ca. 10 km fra det sted, hvor de to kvinder blev fundet, blev der holdt en mindehøjtidelighed i dag med omkring 600 deltagere. Et je présente au nom du conseil et au nom de tous les gens de la région les condoléances aux familles des victimes et à tous les proches des victimes. We really feel so sorry to the families of the girls and we hope that this will be really removed from our country, such behavior. De fremmødte lagde blomster, tændte lys og holdt skilte og bannere, som fortæller om den sorg, alle føler for de omkomne og deres familier. This is not Islam. I'm Muslim. I'm proud to be Muslim. I'm proud, you know, to be from Morocco. But those people are not Moroccan, are not, you know, from this country, are not Muslim. And this is doesn't have any name. I'm sorry. I'm really sorry for that. Og min kollega Jakob Vinde Larsen, han var med til mindehøjtidligheden i Imlil her til formiddag. Jakob, prøv at sætte nogle ord på, hvordan det gik og på stemningen i byen i det hele taget. Dagen i dag har været en anledning for byen her til at vise deres medfølelse med ofrenes familier. Og så har det været en anledning til at tage skarpt afstand til det, der er sket. Det vil man simpelthen ikke være en del af. Der har været mange berørte folk her. Folk har været meget berørt. Og det skyldes blandt andet, at der er en bekymring for, hvordan det her påvirker turismen, som er meget stor i bjergområdet her. Men som en af byens guider har fortalt mig, så har han for eksempel 5 danske trekkinggrupper, der er på vej den kommende tid, og ingen af dem har altså meldt afbud. Så turismen fortsætter, og livet går videre. Men i dag har det altså været en dag, der handler om medfølelse og en skarp markering af, at man ikke lader sig skræmme af de folk, som har stået bag den her brutale forbrydelse. Jakob, vi var indslaget lidt inde på efterforskning af den her sag, og vi ved, at 13 mennesker nu er anholdt i sagen. Men hvad ved vi ellers om, hvordan den her efterforskning skrider frem? Det, man kan se, er, at myndighederne gør alt for, at det bliver opklaret så hurtigt som muligt. Man kaster nettet meget bredt over hele landet for at fange eventuelle mistænkte. Nu er der altså 13 arresteret, og det gælder om at få forbrydelsen opklaret så hurtigt som muligt, for det er ikke kun her, der er en bekymring for, hvad det her har af konsekvenser. Den er i hele landet. Så politiet arbejder på højtryk, og